Velkommen til alle, der er kommet her på Svanemøllevej i København. Så jeg er glad for at se så mange, der er interesseret i at prøve at meditere efter de metoder, vi gør på. Først så vil jeg lige fortælle ganske kort, hvad det drejer sig om, sådan lynkort. Det drejer sig om i buddhismen, det er at erkende sindets natur. Det drejer sig om at finde ud af, hvad er det, der hører igennem vores ører og ser igennem vores øjne. Og dertil der gav den historiske Buddha en masse forskellige redskaber, men alle sammen så peger de altså på at forsøge at erkende sindets natur. Sindet kan man forklare ved en metafor, som lyder således her. Man kan se det som et isbjerg, som ligger og plummer rundt i et ocean. Det vil sige, at vi hver især i den her metafor er et isbjerg, som ligger i det her ocean. Og det vi så er bevidst om normalt, det hvor vi siger, jeg er så gammel, jeg ved det og det, og kan det og det. Det er altså det her isbjerget, som stikker op over vandoverfladen. Det der så stikker ned under vandoverfladen, det er alt vores ubevidste. Det er der vores håb og drømme og frygt og nattedrømme og sådan noget kommer fra. Men buddhismens postulater, det er så der, hvor vi går den tak videre end de fleste andre, skal vi kalde det psykologiske forklaringer. Det er altså, at man igennem 100% nærvær, igennem meditation, kan opleve, at det isbjerg, det ligesom, at det smelter, og man derigennem finder ud af, at man i virkeligheden er et med det ocean, man plummer rundt i. Og egentlig altid har været det, man bare har oplevet sig selv i en form for frossen tilstand. Så vi forsøger altså ikke at føre os selv tilbage til noget, vi engang er faldet ud af, eller nå til et eller andet, vi på et tidspunkt har mistet. Vi forsøger altså bare at opleve vores egen bevidsthed, uden forstyrrende følelser og uden stive idéer. Og det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil guide en meditation, og jeg vil forklare det hele undervejs. Så I skal bare forsøge at være så koncentreret som muligt på det, jeg vil sige. At være buddhist, det vil sige at arbejde med Buddhas belæringer. Det er nogle belæringer, der blev givet for 2.550 år siden i Nordindien. Og det er nogle belæringer, som arbejder på, at væsener de skal forsøge at få et lykkeligere liv og forsøge at erkende deres eget sind. Det vil sige, det buddhismen det egentlig drejer sig om, det er at finde ud af, hvad det er, som hører igennem vores ører og ser igennem vores øjne. Altså at erkende vores egen natur. Og først og fremmest gennem meditation, det er det drejer sig om. Hvordan opnår man så at kende sit eget sind? Altså det gør man ved at træne. Vi kan sammenligne sindet med et øje og sige, at det er vant til at se og reflektere over alting uden for sig selv. Men det kender ikke sin egen natur. Øjet har altså ikke set sig selv. Så hvis jeg spørger dig, hvad det egentlig er, hvad du egentlig er for en størrelse, hvor dit, hvad skal man sige, livs kilde kommer fra, så vil du formentlig ikke kunne svare. Det er de færreste, der vil kunne det, ikke? Lige så vel som alle mulige videnskaber har søgt og søgt, men ikke kan pege præcis på, hvad livet egentlig er for en størrelse, ikke? Det er altså det, vi påstår, at man kan finde ud af, at man kan få sindets øje til at se sig selv. Man kan få bevidstheden til at blive bevidst om sig selv ved hjælp af meditation, ikke? Og hvad er det så for en slags meditation, man bruger her? Altså det, her hvor vi er nu, det er et center for diamantvejsbuddhisme. Det er en skole, en overførsel fra Tibet, som hedder Karma Kagyu-linjen. Og vi har så nogle specielle meditationsmetoder. Den historiske Buddha, han var så heldig, at han havde 45 år, fra han nåede oplysningen, altså til han erkendte sit sinds natur. Fordi han var bare en almindelig mand, om man så må sige, ikke? Så fra han nåede den oplysning, og så til han døde, der havde han 45 år, og gav sig derfor mange forskellige belæringer, mange forskellige meditationsredskaber til mange forskellige mennesker. Og vi er altså så en linje, der har været i Tibet i de sidste 800-900 år, og den er nu kommet til Vesten, og det er den form for meditation og den form for buddhistisk overførsel, vi arbejder med her. Hvad sker der i sådan en meditation? Hvad sker der med ens krop, ens sind? Som regel sker der ikke særlig meget. Altså det er meget en træningssag. Det er det. Nogle gange er man træt, ikke? Og man har tendens til at falde i søvn. Andre gange, hvis man har problemer på et eller andet plan, så tæsker de videre rundt i sindet. Men på en god dag, og specielt hvis man mediterer sammen med nogen, som ved, hvordan man gør. Specielt hvis man mediterer sammen med nogle lamaer, som er vores lærere, ikke? Så kan man så være så heldig, at man kommer ind i et flow, hvor man så finder ud af, hvad der også er mellem tankerne og bag ved tankerne. Og så i sidste ende finder ud af, hvad det egentlig er, som ved og forstår tankerne. Og det er jo så det, der er målet med det. Og så kommer man glad ud bagefter. Vi starter med at mærke den formløse strøm af luft.
der kommer og går ved spidsen af vores næse. Vi lader alle tanker og lyde passere uden at hæfte os ved dem, og mærker til bare, hvordan åndedrættet kommer og går ved spidsen af næsen. Så tænker vi kort over 4 grundlæggende tanker, som fører os mod erkendelsen af sindets natur. Det første, vi forstår, er den kostbare mulighed, vi har i dette liv, for at anvende en Buddhas midler til al levendes bedste. Kun få i verden har denne mulighed, og endnu færre benytter sig af den. Og vi forstår, at alting er forgængeligt. At det eneste, som aldrig forsvinder, er sindens åbne, klare ubegrænsethed. Vi ved ikke, hvor lang tid vi har til at erkende det, og vil derfor bruge tiden nu. Men hvad er det store mål i buddhismen? Altså det store mål, det er, at hver enkelt buddhist erkender sindens natur. Der er ikke nogen andre mål end det. Vi har ikke nogen guder ude for os selv, som vi forsøger at gøre til passe. Vi tror ikke på, at vi på noget tidspunkt er faldet ud af en eller anden guddommelig ursuppe af en eller anden art, og som vi så forsøger at finde tilbage til. Det vi tror, det er egentlig, at vi altid har været til stede og altid har været forvirret, fordi vi ikke har kendt vores egen natur. Så vi har altid troet, at vi var adskilt fra det hele, og ud af det er der så kommet en masse grundlæggende begær, en masse grundlæggende modvilje, og ud af det er der så kommet jalousi og misundelse og had og vrede og alle mulige former for forvirring, som så gør, at vi ikke forholder os særligt fornuftigt til vores omverden og os selv. Så det vi forsøger, det er altså at blive bevidste om vores egen natur, for at finde ud af, at vi i virkeligheden ikke er adskilt fra omverdenen. Fordi at, derfra så kan du så ikke længere tage al den vrede og alt det begær så seriøst længere. Er det mål, man kalder for nirvana? Det er der, hvor sindet erkender sig selv. Det er nirvana, ja. Og hvor er man så henne i verden, når man har opnået det mål? Du er stadigvæk i din krop. Det er et mål, som er muligt at nå her og nu. Og for et hvert levende væsen i et hvert øjeblik faktisk. Forklaringerne er ikke, at man skal gå igennem en hel masse ting, og at man skal rense sig selv i så og så lang tid for at nå til det mål, hvor sindet erkender sig selv. Det kan sådan set ske i et hvert øjeblik, men det er en tilstand, man skal træne sig selv i, fordi det er en tilstand af fornemmelse for grænseløshed. Så de fleste vil, hvis de får fornemmelsen af det, så vil de ligesom klappe i og vige tilbage, man så må sige. Men jeg vil så sige den sammenhæng, jeg tror, der er mange meget, meget spændende og fornuftige mennesker, som leger med det på den ene og den anden måde. Igennem kunst, igennem fordybelse i kunst, eller i sport, eller ekstremsport, i elskov, eller... Der er mange forskellige måder, hvor man ved at fordybe og fortabe sig et eller andet, egentlig leger med at erkende sit eget sinds natur. Så på den måde, så det er ikke noget, vi forsøger at tage patent på, eller sige, at Buddhas vej er det eneste saliggørende for alle mennesker, eller det er det eneste, der kan føre til definitiv lykke. Men altså, vi bruger det som nogle redskaber, som vi nu mener er de mest effektive for os i hvert fald, ikke? Er det kun meditationen, der er redskabet? Er det vejen? Det der sker, det er, at efterhånden så holder man op med at adskille de egentlige meditationssessions, hvor man sidder ned på sin flade, og man kan sammenligne det med et laboratorium, hvor man ligesom giver sig selv lidt ro, for at forsøge at lade bevidstheden blive bevidst om sig selv. Men det der så sker, det er, at jo mere og mere, jo bedre man bliver til det, til at hvile i opleveren selv under meditation, jo mere spreder man det ud over dagligdagen. Man forsøger simpelthen at holde det plan, hvor man så, når man rejser sig op og går ud og gør, hvad man skal gøre på det relative plan, forsøger ikke kun at være bevidst om, hvad man gør, men også bevidst om, hvad det er, der gør det. Altså ikke kun bevidst om handlingen, men også bevidst om den, der handler om sit eget sindsnatur samtidig. Så på den måde, så forsøger man altså at sprede den erkendelse, man får i sin meditation, og det bevidsthedsplan ud over alt, hvad man gør, hvad enten man vasker op, eller reparerer bil, eller studerer, eller hvad man laver. Og nu stråler så et kraftfuldt klart lys fra midt imellem Karmapas øjenbryn og ind i vorpande. Det fylder vort hoved med krystalklart lys. Og ved kraften af dette lys
opløses alt forstyrrende i hjerne, nerver og sanser. Alle dårlige vaner og sygdomme forsvinder, og vor krop bliver et middel til at give væsener kærlighed, beskyttelse og hvad de har brug for. Imens vi hviler i det klare lys, oplever vi den indre svængning af stavelsen. Når vi dør, der er meget præcise belæringer på, hvad der sker, når man dør inden for tibetansk buddhisme. Der er det, der hedder den tibetanske dødebog, som jeg da ikke kan anbefale at læse, fordi at noget af den faktisk skrevet i koder, så man skal afkode, før det overhovedet giver mening. Så det er ikke den første bog, jeg vil anbefale at læse, hvis det sådan, man vil til at læse om buddhisme. Så jeg vil selvfølgelig anbefale at læse en af nogle lamaer, som ved, hvad de taler om. Ikke? Men det, der sker, det er, at man kører igennem en cyklus, som alt muligt andet i naturen, når man dør. Det er en cyklus, som er på 7 uger, altså 49 dage maksimum. Og inden for den tid, så kommer man igennem en periode, som kan sammenlignes med lidt det, der sker i nattesøvnen. De første ting, man ser, det er faktisk, at man går rundt i den verden, som man lige er død ud af, om man så må sige. Den film, der kører nu, Den 6. sans, viser nogle af de ting, og den gør det faktisk lidt buddhistisk. Men det, der sker, det er altså, at man går rundt der i sine normale omgivelser, og så på et tidspunkt, så finder man ud af, at man er død. Det er så et så stort chok, så man bliver bevidstløs. Og når man så vågner op, så er man ligesom noget dybere ned i sit sind, lige så vel som når man når ned i den anden REM-søvn, altså den anden drømmefase i løbet af en nats drømme, eller i løbet af en nats søvn, ikke? Så er du også noget lidt dybere ned i bevidstheden anden gang, du begynder at drømme. Og der vil du så begynde at komme nogle grundlæggende tendenser op, dine grundlæggende forstyrrende følelser og motivation for alle mulige ting og sådan noget, begynder at dybere og dybere at komme op fra bevidstheden. Og så tredje gang, hvor man så ligesom vågner op igen, der vil det så begynde at være formet en verden omkring en, hvor man så mere og mere ser de omgivelser, man vil blive født ud i. Og til sidst så ser man sine forældre i forening, og går så imellem dem lige det sidder ikke selv smelter sammen. Og så bliver man bevidstløs igen, og så er man egentlig inkarneret igen, som betyder kødeliggjort, ikke? Hvis man så har opnået status nirvana, bliver man så også genfødt? Ja, hvis man vil. Så er man det, der hedder en bodhisattva. Det vil sige en, som lader sig genføde, ikke så meget fordi, at han er skubbet af sine egne tidligere handlinger, at han har sået en masse frø i sit sind, som han ligesom må inkarnere for at få modnet, for at få udlevet. Men så er det en, der har fri valg på alle hylder, man så må sige, der har kendt sit sinds natur, sin egen grænseløshed, og derfor har valgt at lade sig føde på den tid af det sted for at kunne hjælpe andre væsener. Det en bodhisattva vil gøre, det er, at han vil lade sig genføde et sted, hvor han har en masse forbindelse til væsener, fordi det er der, han kan hjælpe mest, ikke? Hvor længe kan sådan en bodhisattva så leve? Jamen det er jo, en menneskekrop fungerer jo de der 70, måske 100 år, måske engang i fremtiden 120 år, måske endnu længere, hvem ved. Men altså, der er ikke så meget hokus pokus med det med, at kroppen den varer meget længere, fordi man er bodhisattva. Jeg tror som sådan, der er mange væsener, der er bodhisattva. Jeg tror, de fleste, som går rundt i blandt os, har en fornemmelse af, at deres krop ikke er det, der laver bevidstheden, og deres hjerne ikke er det, der laver bevidstheden, men det mere omformer bevidstheden. At bevidstheden altså var noget, der var der, også før de blev undfanget, og også vil fortsætte efter de dør. Allerede i det, du begynder at have den bevidsthed, jo dybere og dybere den planter sig i dit sind, og jo mere du forstår det, jo tættere på, jo mere en bodhisattva er du egentlig. Så jeg tror, der er mange væsener, både inden for buddhismen, og også så sandelig uden for buddhismen, og i politik, og i sport, og i showbiz, og alle mulige steder. Væsener, som egentlig udtrykker noget, som er overpersonligt. Så det er som sådan ikke... På den måde der er der ikke sådan noget specielt ved det, og det er også kun de allerhøjeste bodhisattvaer, som egentlig ved præcis, at de er det, og som kan huske alting fra tidligere liv og sådan noget. Og nu forkapper Pastrobe stråler kraftfuldt rødt lys ind i vor mund og hals. Det fjerner alt skadelig tale, som i stedet bliver til medfølelse af visdom, bevidste midler til at gavne andre. Vi hviler det røde lys, og i den dybe svængning af stavelsen.
Og vi holder det røde lys og svingningen sammen i halsen så godt vi kan. Nu sidder du med en klokke der. Hvilken funktion har sådan en? Altså dels det, at den kan sige en lyd selvfølgelig, men det er også sådan, at tibetansk buddhisme er meget, meget rig på symboler af alle mulige arter. Og klokken og dorjen er så to af de vigtigste, hvor klokken den står for rummet og det feminine, og dorjen den står, det diamantscepter. Den står for bevidstheden og alt det, der sker i rummet. Og at de to, de så i virkeligheden er uadskillelige, det er så der, hvor det mandlige og det kvindelige kommer sammen. Så på den måde, så er der altså mange meget dybe symboler i buddhismen. Og så er der så nogle lamaer, som sidder og vifter rundt med sådan nogle her, når de laver forskellige indvielser og ceremonier og sådan noget. Klokken den har så også den egenskab, at man kan meditere på lyden af den. Det man kan, det er, at man kan forsøge at være 100% nærværende, fokuseret på lyden, og så i det den forsvinder, så observerer sit eget sind, og så finder ud af, hvor forsvinder det så hen. Og nu stråler de 3 lys ind i os samtidig. Klart lys i panden, rødt i struben og blåt i hjertecentret. Derved modtager vi erkendelsens store sejl, alle Buddhas væsen. Imens skal vi bruge en svingning, som yderligere forbinder ydre og indre erkendelse til al levnes bedste. Vi gentager mantraet Karma Pacheno, som betyder, må alle Buddhas kraft arbejde igennem mig. Vi siger det først et par gange sammen, og så derefter i vores eget tempo. Når vi nu snakker nirvana, og man ikke ønsker at lade sig genføde, hvad sker der så med en? Så siges det, at så ved hjælp af sin dybe meditation, så lader man sig selv smelte ud i alting, om man så må sige. Så ja, der er nogle metaforer, som siger på det, at så er du et med alt lys, der skinner, og et med enhver vind, der bevæger sig, og så videre, og så videre. Så der er på den måde ikke noget, der er ikke noget himmerige, der er ikke en anden verden på den måde i buddhismen? Altså buddhismen forklarer sådan set om mange verdener. Både inden for karma-loven forklarer den om de 6 verdener, hvor dyreverden er en af dem, og menneskeverden er en af dem. Så er der nogle halvgudverdener, nogle gudeverdener, nogle paranoia-tilstande og nogle helvedestilstande. Den forklarer meget præcis, hvad det er for en slags karma, altså hvad det er for nogle indtryk i sindet, man udlever de forskellige verdener. Og som sådan, så forklarer den, at alle væsener, de bevæger sig rundt i de verdener, ikke efter en vis rækkefølge, men alt efter, hvad det nu er, de skal have tømt ud af deres sindsrygsæk, ikke? Alt efter, hvordan de har opført sig i sig, ikke? Det er det, der er specielt ved buddhismen, at den forklarer, at vi hele tiden selv former vores eget liv, ikke? At ved alt, hvad vi tidligere har tænkt og sagt og gjort, der har vi skabt nogle indtryk i vores eget sind, som nu ligesom former de filtre, vi ser verden igennem. Og så den måde, vi så reagerer på nu, fordi vi har vores frie valg. Vi er ikke determineret af vores fortid, men den styrer ligesom de ting, der kommer indfra og udefra. Men vi har alligevel det frie valg i enhver situation til at reagere på det, som vi vil. Og den måde, vi så reagerer på det, det vi så igen tænker og siger og gør, der skaber vi så nogle nye indtryk i vores sind. Så på den måde så høster og sover vi hele tiden og fanger ind i vores egne karmiske hvirvelvind ifølge buddhismen, ikke? Og det kan man være i de der 6 verdener af mere eller mindre forskellige behagelighed, ikke? Men altså der er så også sådan nogle tilstande, som ligger ud over de 6 verdener, som netop er kendetegnet ved, at individet, om man så må sige, har erkendt, at det ikke er noget individ. At sindet altså ikke er en afgrænset størrelse, at det er befriet, som vi kalder det. Men der er så også alle mulige verdener, der bliver beskrevet på forskellige måder, og hvor mange af dem i og for sig minder meget om forskellige paradisforestillinger, og nogle af dem inden for de 6 verdener, som er kendetegnet ved, at de er ubehagelige, minder meget om helvedesverdenerne.
Hvordan skal man leve som buddhist? Udover at dyrke meditation. Det er, altså i vores klub, der er det i den grad op til den enkelte. Og selv tage ansvar for sine handlinger, og selv vælge, hvad der er bedst at gøre i en given situation. Det er klart, vi går også efter normale etiske, eller det er ikke klart, men vi går også efter normale etiske regler, om at det er bedst ikke at lyve, og ikke at stjæle, og ikke at slå ihjel, og så fremdeles. Men man kan også opstille en hypotetisk situation, hvor man nu skal køre en bus fuld af jøder ud af Nazi-Tyskland, og så tolderen spørger dig, om det er jøder. Så er det måske bedst, at du lyver i situationen, ikke? Og siger, nej, det er det ikke. Og så derved redder en bus fuld mennesker. Så på den måde, der er ikke nogen love eller nogen regler i buddhismen, som ligger højere end sandheden, eller ligger højere end din egen vurdering på det tidspunkt. I hvert fald ikke inden for den form for buddhisme, vi dyrker her, ikke? Så folk, der dyrker det med munke-nonne-væsen, hvilket der er også mange buddhister, der gør ikke så meget i Vesten, fordi det lader ikke til at passe så meget til os. Men de har så selvfølgelig nogle regler, som de så i den grad forsøger at støtte sig til. Og hvor er det højeste, det er, at de ikke må have sex, ikke? Fordi det på en eller anden måde er det mest materielle, man kan komme ud for. Er det sådan et eller andet med, at man skal holde sig lidt for den materielle verden? Det er noget at gøre med, at du ikke skal dyrke begæret, i hvert fald. Inden for, fordi det siges, jo mere du dyrker begæret, jo mere vil du bare få inden for den form for buddhisme, ikke? Det er noget at gøre med, at du ikke skal bruge al din tid på den materielle verden, kan du sige. Men det er som sådan ikke, fordi der er noget dårligt i sex, eller der er noget dårligt i den materielle verden. Det forklarer Buddha ikke, fordi at, som man også kan se på nogle af de billeder, der er rundt her, så de højeste meditationsaspekter, det er i virkeligheden Buddha